Jeg er i gang med min June-top fra Petit Knit, og jeg er nu nået dertil, hvor jeg skal have delt den her krop til et forstykke og et bagstykke. Jeg er ved min omgangsstart her ved markøren, og så har jeg lige sat en markør halvvejs her, som så sidder imellem forstykke og bagstykke. Og nu skal jeg altså til at strikke frem og tilbage over de her masker her, som skal være mit forstykke. Og når jeg gør det, så starter jeg hver pind med at lukke nogle masker af, og den første maske, den tager jeg løst af. Så det vil altså sige her på retsiden, der har jeg mit garn bag arbejdet, og så tager jeg den første maske ret løst af. Det vil sige, at jeg går ind i den sådan her, løfter den af, strikker den næste maske, og så går jeg altså i gang med at lukke af her, så jeg løfter den maske, vi løftede løst af, hen over den forreste maske på pinden her. Så har jeg lukket en maske af. Så fortsætter jeg indtil, at jeg har lukket det antal af, som jeg skal i min størrelse. Jeg skal lukke 4 af. Det var 2, 3 og 4. Og så strikker jeg altså bare ret hen til min markør. Så er jeg henne ved min markør og kan altså vende for at fortsætte over forstykkets masker. Min markør, den kan jeg sådan set bare fjerne nu, og så strikker jeg videre i vrang her over forstykket. Den første maske skal igen tages løst af, men på vrangsiden, der skal vi altså tage den vrang løst af. Og når vi løfter en maske vrang løst af, så har vi altså garnet foran arbejdet her. Så jeg løfter den første maske vrang løst af med garnet foran, og så smider jeg lige garnet tilbage, og fortsætter i vrang her, samtidig med, at jeg lukker det antal masker af, som man skal i min størrelse. Men nu vil jeg altså bare fortsætte her med at strikke frem og tilbage over forstykkets masker, imens jeg lukker masker af i starten af hver pind. Og så vil jeg lige skynde mig at strikke hen til der, hvor vi skal lukke til halsudskæringen. Så fik jeg lige turbostrikket mig hen til den pind, hvor jeg skal lukke af til den her halsudskæring. Jeg har i mellemtiden lige sat maskerne fra mit rygstykke på en maskewire her. Det kunne også have været en rest garn, og det er simpelthen bare for at gøre det nemmere for mig selv, så jeg ikke sidder med alle masker på pinden, når jeg sidder her og strikker frem og tilbage. Jeg har inddelt mit forstykke som beskrevet i opskriften, og altså placeret 2 markører her, hvor jeg skal have lukket af til halsudskæringen. Så nu vil jeg simpelthen bare strikke ret hen til min første markør. Når jeg så kommer hen til en maske før min markør, altså som jeg er her, så skal jeg strikke 2 ret i den her maske. Og det gør jeg altså ved både at strikke ret i det forreste maskeled og i det bagerste maskeled. Så jeg starter med at strikke en ret i det forreste maskeled, hvor jeg lader masken blive her på venstre pind. Sådan der. Så strikker jeg en ret i det bagerste maskeled også, så det er altså den vi har heromme, hvor jeg går ind sådan der, og trækker garnet med igennem, og så kan jeg så lade masken glide af. Så har jeg strikket 2 ret i den her maske. Så fjerner jeg markøren, strikker en maske mere, og så løfter jeg anden maske på pinden, altså den her, ud over den maske, jeg lige har strikket. Sådan der. Så fortsætter jeg med at strikke ret her og lukke masker af, indtil jeg kommer hen til den næste markør. Når jeg kommer hen til den anden markør her, så fjerner jeg den, strikker en ret, og så lukker jeg altså den sidste maske af her, der skal lukkes af i min halsudskæring. Så har jeg så fået opdelt mit arbejde i en venstre skulder og en højre skulder, og så skal jeg fortsætte med at strikke her over min højre skulder. Man kan altså med fordel sætte sine masker her fra den venstre skulder hen på en maskewire eller en rest garn, også sådan så at man kun har den højre skulder på pinden.